Vi er taget til Hallingskoven ved Svendborg. Vi skal prøve det nye spor. Så vi drøner en tur. Gode detaljer. Nu må lige tjekke den sorte her. Og der er pludselig ikke igen. Ja, det er jo skidt fedt.
går. Så er vi her igen, efter en tur på det blå spor. Super, super fedt. Ja, det må jeg sige. Alle kan køre det. Fede flowstykker, ja. Og mange sjove tekniske små ting. Små fine hop. Ja, det kan vi kun anbefale. Ja, ud og prøve det. Yep. Kom. Kom. Frisk.